Vi starter med pigerne, og den første, det bliver Katrine Benedikte Møller over Gudme med Idrætsforeningen. Så starter vi konkurrencen med mini piger. Og en dotbanger falder desværre i landingen. Det ser ud til at være okay. Den næste springer, det er Kasper Ludvigsen, Vestjysk GF. Næste springer, det er Kasper Ludvigsen fra Vestjysk GF. Det er tungt til sidst, for at lave fem flik og en lukke bare. Kig så lige i øvelse, flødet går lidt af det hele. Det er lidt skam. Og den næste, det er Freja Sørensen, over Gud med Idrætsforening. Værsgo. Skal vi se Freja fra over Gud med Idrætsforening. Lad os have ikke godt flå i sin. Kig så lidt der, så får det rettet op. Og der er en fint løb, falder desværre i landet, så vi ikke kan spænde benene. Næste springer er Oliver Jørgensen, Vestjysk GF. Næste springer er Oliver Jørgensen, Vestjysk GF. Vi får lavet 5 flik og straks bare. Rigtig fint øvelse. Næste springer er Signe Andersen fra Aarhus Gud. Så det er at få lavet en strak bar, der falder i svær landing. Du kan sætte den for meget sted. Næste springer er Rasmus Bæk Hansen fra Vestjysk GF.
Ja, og den næste springer, det er Sara Lagoa Hansen, Odense Gymnastik. Ja, Sara Hansen. Mister den svære farten der. Kommer ned til en hæske, hun bukker hos en lille smule sidst. Næste springer er Kasper Ludvigsen, Vestjysk EF. Værsgo. Desværre ikke lavet slutspring på. Kommer ikke fart nok på den her bane. Næste springer er Katrine Benedikt Møller over Gud med idrætsspringen. Værsgo. Jeg har desværre lige fået at vide i Nørsnegl, at Katrine Møller er gået ud Katrine med skade i foden. Sig. Så vi går til den næste, og det er Freja Sørensen over Gud med idrætsspringen. Værsgo. Afslutter med halvandet skole. Hun løber redningen til. Rigtig godt reddet i landingen. Det er så rigtig fint og godt slået ned igennem vipsene. Så er det Oliver Jørgensen, Vestjysk GF. Så har vi Oliver Jørgensen fra Vestjysk GF. Han lavede godt slået den gang. Og lavede en helt skole. Krøller benet en lille smule. Eller sådan en rigtig god ud. Så er det Rasmus Bæk Hansen, Vestjysk GF. Værsgo. Så har vi Rasmus Bæk Hansen, Vestjysk GF. Vi får lavet 6 løb, og lukket flot. Lander en lille smule dybt, men rører med den, vi skal lige se. Så er det Sara Ramholm Ørskov. Ser vi til Rasmus. Så har vi Sara Ørskov fra Aarhus Gup. Vi laver også en kæmper lidt for at redde hende. Rette lidt op og lavet en hilskru til sidst. Rigtig god redning gennem øvelsen. Så kigge lidt efter hilskruen. Der var ikke helt rigtig ud af den. Så er det Elias Gren. Så har vi Elias Gren fra Vestjysk GF. Rigtig god fart, det er ikke en bane. Det er rigtig fint op til en rigtig pæn lukkepistil. Rigtig fint kontrolleret landing. Rigtig god fart i sin løb. Kiksen desværre til sidst. Kommer for langt ned i den løb. Kan ikke holde orienteringen. Men desværre derfor undlade at lave fuldt spring. Det var så de sidste
i de indledende runder. Det var de sidste tre runder. Og finalerunden begynder kl. 14:00. Så der er en times pause til at blive forholdt. Vi har en times pause inden finalerne, som starter kl. 14:00. Så 14:00 finaler for alle rækker. Og banen må selvfølgelig gerne benyttes til opvarmning til finalerne. Oliver.